faret vild. Ja. Bilen er lige derovre. Skal vi gå? Synes du ikke, det der træ er enormt stort? Det er et træ. Er der noget særligt ved fynske træer? Det tror jeg ikke. Det der træ er enormt stort. Men jeg tænkte, vi kunne gå ud og finde mors gamle udkig. Var træerne lige så store, da vi var små? Sikkert ikke. Hvad er det egentlig, du vil her? På Fyn? Jeg har tænkt mig at blive et med naturen og lade mig genføde som den fynske frugtbejskud. Fedt nok. Hvor får du alle de der øl fra? Jeg er træt af at være på Fyn. Nej, jeg smiler jo. Jeg har det fint. Jeg synes bare lige, træerne er lidt store. Nej. Vi skal jo bare lige finde mors udkig. Det er også begrænset, hvor hurtigt man kan blive træt af at være i en skov. Jeg mener, hvor... Vi er faret vild. Der er noget under min sko. En skov måske? En skov for en hjort, tror jeg. Hvad mener du egentlig med, at vi er faret vild? Ved du, hvor vi er? Vi er jo ikke faret rigtig vild. Det kan man jo ikke på Fyn. Det er godt nok nogle store træer. Jeg føler mig helt undertrykt. Er du ved at... Jeg skal lige pisse. Kan du ikke, når jeg er her? Jo. Jeg skal bare lige se, om jeg kan finde et sted, hvor træerne er lidt mindre. Hvem er du? Jeg er røver. I skoven? Jeg er en skovrøver. Hvad så? Jeg har mødt en røver. I skoven? Det var en skovrøver. Han tog min mobil. Og nu skal vi videre. Træerne minder mig om den der statue
i Odense gågade. Hvad har du egentlig i tasken? Hvorfor er den så tung? Der er øl og kondomer i tasken. Jeg er så pissetræt af dig og den her lorteskov. Du trækker kraftedeme hele tiden. Og træerne er så pisse store. Hvorfor har du kondomer med ud i skoven? Der er fuld af lortefolk og dyrelort over det hele. Og du kan selv bære din lortetaske, din lort. Jeg har det som om, at jeg ikke får lov til at færdiggøre mine sætninger. Det skal være en rigtig mand for at klare sig her. Jeg tror lige, jeg går derover. Jeg tror, det er bedre, hvis jeg går derover. Hvorfor er du så glad? Jeg har fundet min mobil. Jeg kan se, at du har fundet mors udkig. Det her, det er nu nok det bedste ved Fyn. Når man er kommet hertil, finder man ud af, at det var hele turen værd. Synes du ikke, Martin? Jeg er ikke Martin. Jeg er den fynske frugtbarhedsgud. Fedt nok.